Velkommen til. Jeg vil prøve at lave en Donkey Kong Challenge for os. Jeg har fundet mit gamle Donkey Kong frem og spiller game af. Mit mål det var egentlig at nå 999 på en mand, eller en Jumpman, som han jo hedder i det spil her. Det var først nogle år senere i de næste udgaver at Donkey Kong, jeg mener, at han blev lavet om til Mario i stedet for. Her er hovedpersonen jo ubetinget Donkey Kong, som spillet jo også hedder. Der har taget den smukke prinsesse til fange. Hun sidder op ved siden af ham lige nu. Og mit mål, det er selvfølgelig at pille de her taljer eller kraner væk, der holder bjælken, som Donkey Kong står på. Når jeg gør det, så får jeg lige et par kys af prinsessen. Og jeg skulle gerne have minimum 100 point. Det ser vi, om jeg når her. Det giver 20 point nu, når bjælken og Donkey Kong falder ned. Så er jeg lige over de 100. Jeg mener, rekorden kan være 119 eller 120. Bonusen får man alt efter, hvor hurtig man er til at løbe op. Og tænde kranen, hoppe op og fjerne en talje. Målet er som sagt 999, fordi så kan man ikke spille mere. Det vil sige, at den tæller ikke flere point. Den starter fra 0 igen, og så er man jo lige vidt. Så i skolen der bliver man nødt til at have en kammerat til at sidde og kigge og fortælle alle de andre kammerater, hvor mange gange man runder den her tæller. I dag så er det så nemt. Lav en video, læg den ud på nettet, og så kan alle se, hvordan det går til. Jeg vil prøve at koncentrere mig lidt, så jeg kan spille ikke en fejlfri, men i hvert fald et spil uden at dø. Jeg fandt spillet frem for en 4-5 år siden, og viste til mine børn, fordi de havde fået deres DS og Nintendo og spillet løst. Og jeg skal da sige, at de blev rimelig overrasket over, at der fandtes en orange Game Boy. De ville også gerne prøve det, men var lidt ked af, at det ikke var i farver, og så kunne de ikke forstå, at man ikke kunne skifte spil på den. Fordi det blev hurtigt kedeligt for dem. Da jeg så prøvede at forklare dem, at man faktisk havde flere spillemaskiner, eller flere forskellige Game & Watch-spil, og rystede de på hovedet og kiggede ind og spillede Game Boy igen. Men jeg ved, der er nogle af jer derude, der er dem her liggende i skuffen. Find dem frem. Sæt batterier i. Nye batterier, for ellers ved I godt, så forsvinder tønderne, når det går hurtigt her om lidt. Lad os prøve at se, hvor hurtigt vi kan få 999 point. Skal vi ikke også se, hvor langt vi kan nå? Det her, det er mit bidrag. Jeg ved, at der er i hvert fald nogle gamer derude, der også spiller det her. 300 point ekstra. Men jeg skal ikke bruge den til noget forhåbentlig. Mit mål, helt klart mål, det er faktisk at i hvert fald nå 1000 point på en. Jumpman. Ja, det er jo som om det ligger i hånden det her, efter så mange år har spillet det. Så for det første taktikken, den har man selvfølgelig siden, eller har sat sig i dengang, og jeg kan jo mærke, at det ligger i hånden, hvordan man, især den øverste skærm. Du skal tænde kranen hurtigst muligt den anden vej for at løbe hen, tage fat i krogen, hop og fange den. Og fanger du ikke i første hug, så bliver det sådan lidt risikabelt, fordi så fyrer han jo nogle tønder i hovedet af dig, den kære Donkey Kong. Du kan godt undvige den som her. Nu kan se, nu tænder han jo fuldstændig af. Sådan. Her er jeg nødt til at blive stående, fordi nu kan jeg ikke nå hen til den næste sted, hvor jeg kan hoppe, så nu får jeg 4 sikre point. Men jeg vil hellere bare løbe op, fordi du får jo som sagt også en bonus, jo hurtigere du går op. Tilfældet fik jeg 26 point.
20 point for at pille ham ned, og ikke mindst hjerter fra prinsessen. Kommer en nem bane, forhåbentlig. Se, det løber op stort set uden tynder. Op, og hvad gav den? Og næste bane bliver selvfølgelig nem på samme måde. Ups, troede. Nå. Det her det er game A. Game B, der kommer de der bjælker. Konstant, synes jeg. Så det må være næste udfordring, der er game B. Point. 5,5 minutter er der spillet. Jeg snakkede selvfølgelig lidt i starten, men det må jo blive trukket fra, hvis det skal være en challenge, hvor vi konkurrerer lidt om tiden. Men er der 300 point igen, så jeg skal nok have Donkey Kong ned to gange mere. En utrolig et spil, der er over 30 år gammel. Kan spilles og bliver spillet, men der er vel sådan os, der spillede det som barn. Vi glemmer det aldrig. Yep. 200 point igen. Og jeg har spillet 6,5 minut. Jeg er ikke død nu. Og det skal jeg selvfølgelig heller ikke. Eller forhåbentlig. Alle får mega og nå den i første hug derop. Det giver lidt ekstra point. Og kunne jeg lige nå et eller på næste ved. Ups, der kommer bjælken. Og har man ikke engang lært rytmerne på tønderne eller frekvenserne, hvordan de flytter sig, så bliver det selvfølgelig nemmere, for I kan godt fornemme, at nu bliver det for alvor svært. Og nu kommer bjælken også, så nu må jeg komme op. Så er vi lige ved at være der. Der har spillet lidt over 7 minutter. Når det ikke den her gang. Det kunne selvfølgelig fedt spille ved at blive stående hernede og tage de der sidste point, men ja, det er sgu da lige før, jeg kommer til det, kan jeg se, fordi jeg kan ikke nå hen til den næste stigeafsats før nu. Sådan. Og så når de 999, og der så jeg, der skiftede den. 7 minutter og 40 sekunder, vil jeg mene. Så nu fortsætter vi. Og så ser vi. Hvor langt? Whoopty. Ja, det var så ikke meningen det her, men telefonen var ved at løbe tør for strøm, så jeg håber, at vi kan se igen, fordi jeg er der, og vi kan se igen. Ja, godt. Vi er oppe på 1100 point. Første mand, one man down. Og nu spiller vi så efter. Okay. Nu spiller vi så efter, hvor mange point jeg kan få. Og jeg kan da se, jeg når der er i hvert fald ikke 2000 point den her gang. Men lidt rusten er man blevet, men lad os se, hvad I kan derude. Målet var som sagt de 999 på, hvad klarer det, godt 10 minutter. Eller 7 minutter. Så jeg prøver at skrive tiden i kommentarfeltet, når jeg trækker min snak i starten fra. Og så mener jeg, at når jeg når 300 point igen her, så får jeg selvfølgelig ekstra mand. Så jeg koncentrerer mig lidt om at spille, og så skal jeg nok lad være med at snakke så meget. Der. 1.194. Vi ses derude.